Stille, er vi på? Ja. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Jeg er ikke helt sikker. Jamen, okay. I dag, så... Nå ja. Ja, jeg er stadig lidt træt. Flemming og Sille 5 er i gang nu. Vi slår et kæmpe brag på det. Okay? Eller hvad? Hvordan var det nu, man siger det? Det er lige meget. Okay, vi går i gang med 5'eren, og den handler om fede film. Og Sille, du kan det, hvad var den hed? Eller Avatar. Nå ja, det er sgu også rigtigt. Sådan, men drenge er mere til sådan noget karateværk som... Ja! Okay, videre. Der var også en eller anden, hvad er den hed? Den hed jo... Ja, jeg ved det sgu ikke. Jeg kan sgu ikke lige huske, hvad den hed. Eller hvad var det? Den hed... Karate Kid. Den var god. Og hvis du vil se en gyser, så skulle du se Sinister. Den var så skræmmende. Og jeg mødte en gammel mand i biffen, der hed Lukas. Han synes, den var god. Og så min ven, ham der, Jens. Han var 2 år ældre end mig. Han begyndte at tude, da den var færdig. Jeg gik bare normalt ud sammen med ham der, Lukas der. Men det var bare for mig sammen med Lukas. Mathilda, du kunne en mere? Kunne du ikke en mere? Jo. Ja. Nå, hvad? Se du så, Torbe. Jeg skal lige tænke om. Kom nu, Sille. Sig nu, hvad var det nu, den var? Et eller andet med 100 så var det. Nå, jeg tøser og hund. Den lyder da pisse dårligt. Ja, men der er en hund, der bliver skåret ben. Hun ved. Ja, og, Den vil jeg se. og så er den ved at dø. Hvor fik du den? Jeg fik den for 20 kroner med 2 andre film. Hvor købte du den henne? Hvilken biograf? Det ved jeg da ikke. Nå. Men Molina, Ja. lige pludselig opdagede at de 2 piger, der har fundet hunden, og de var ikke adopteret det. Men så blev det Sille, stop. og så blev det Hej, skal du lære. Okay, Sille. Du må bare lige sove godt. Så skal jeg vi... tager lige til Badeland Sille, du kan ikke nå til så hurtigt i badeland. Stop så. i vores håndbil. Sille, nej. Kom så. Sille. Kom nu her. Jeg kan se på det, men jeg skynder mig lige. Kom så ind, Sille. Jamen, jeg skal i Badeland. Det når du lige bare efter. Okay, det er et dyr. Okay, jeg havde en mere, der var... Jeg ringer lige til min mor. Dingelingeling. Sille, det er et dyr. Dingelingeling. Stop så. Hej, mor. Vil du gerne med til Badeland lidt senere? Okay, du kommer lidt senere. Du kommer om 2 timer. Hvis Ville kan så ikke hjælpe mig med at banke hende. Hun er lige præcis i det lorte humør, som hun plejer at være. Og den kalder man ikke mig. Nej. Det virker altid. Okay, der er en film mere. Men vent. Først så skal vi vise jer vores nye dans. Sille, kom lige op igen, hvis du ikke er død. Okay, kom så. Det var sådan en dans. Tigerdans. Ja, det var fordi nu lavede vi alt det her karate og sådan noget. Så skulle vi også lave noget tyretæmning. Se, du bruger min tyreben til at gøre klar. Og så... Okay, så vi har en mere. Hvad var det nu, den hed? Den hed... Scream. Den hed hvad? Scream. Ja, det er også rigtigt. Okay, og med det siger vi tak for i dag, og som vi altid siger, Sille, du lukker sådan noget lort. Kan I have det godt? Stripper. Tyrdans. Vi ses, din dyr, mand. Au!